Det er jo City Camp Assens Strand, at vi står her på, og det, der gør pladsen unik, det er simpelthen dens beliggenhed, som jo nok er de eneste pladser i Danmark, der har den her unikke beliggenhed direkte til strand, marina, naturreservat og by. Vi anvender Compasofts løsninger både i vores bookingsystem, vores online shop, vores self-service-stander, vores nummerpladegenkendelser og adgangskontrol til diverse servicebygninger, wellness og swimmingpool. Online booking har jo gjort, at vores gæster nemt og tilgængeligt, når det lige passer dem, kan booke en plads. Mange gæster vil jo gerne hen og tale med os, men vi har muligheden for, at hvis de ikke gider vente dem, så kan de tage vores self-service-stander. Så på den måde så bliver man som receptionist måske lidt mere afslappet, giver sig lidt mere tid. De funktion, som vi bruger i Compasofts system, det er, at vi kan tjekke gæst ind, og vi så kan give dem et nøglekort, som de kan bruge som adgangssøjle til hele campingpladsen. Det vigtigste i forhold til at benytte Compasoft, hvis man har en campingplads, det er jo det der med, at de løser det hele i en løsning. Altså man kan få det hele samlet. Så det gør det jo meget nemt. Man skal ikke have fat i flere leverandører og sådan noget. De kan det hele.